I'm your vicar today, and we are going to make a cup of coffee in English. So what we do is you take a cup, then you find a coffee machine. I think it's in the canteen, and then here you go. And in the meantime, I will write down the ingredients on the towel. Okay? Det er fedt at undervise i historie, fordi der er så mange muligheder i faget. Mange forbinder faget med tørre tekster, og der er mange tørre tekster, men så er det op til lærerne at lave en god varieret undervisning med forskellige arbejdsformer, og det er mega fedt at være med til at finde på det. Det er fedt at undervise i dansk, fordi at man får snakket meget om selve sproget og kommunikation. Og det giver sådan en helt speciel dynamik, fordi vi kan snakke om det, som man normalt ikke taler så meget om, og få det i talesat. Jamen, jeg synes, det er fedt at spille bold. Ja. Dans, der får de bare brugt deres krop på en helt anden måde. Altså, de skal udtrykke sig både fysisk og mentalt og så videre. Det er fedt. Det er fedt. Men jeg er selv blevet bedre til at danse ved herinde. Jeg er ikke blevet bedre til at spille bold.